nat, der kom der en ræv og stjal vores pas og vores trekking tickets og vores penge. Pludselig hørte jeg bare et højt vræl. Så spurgte jeg ud gennem teltet, hvad der var sket. Og så sagde du, at ræven har været her. Den har taget vores penge og vores pas. Vi er så i Tjekkiet nu og har ikke vores pas til at kunne komme hjem med. Det er noget lort. Ja. Vi har ikke nogen penge til at betale for færgen. Kan du ikke bare, han tager kortet? Altså, Kortet? Det ved jeg ikke. Vi tikkede penge hos en flok tilfældige mennesker, vi mødte. Ja. Der kommer et eller andet autoritært udseende bygning her, hvor der stadigvæk står noget på tjekkisk. Vi så tilstrækkeligt dumme ud, antager jeg, med vores vandregear og sådan lidt shabby udseende, så det gik. Vi klarede det. Krydset 2 grænser. Uden pas. Men du hånede mig noget, da jeg sad sådan og var opmærksom på, at nu kom politiet fandme. Jamen, se, hvor nemt det gik. Ja, ja.